Hej, mit navn det er Evan. Dagens øvelse den er armbøjninger. Armbøjninger kan laves på mange forskellige niveauer. Jeg starter lige med at vise nogle nemmere udgaver. Det kunne eksempelvis være op ad en væg. På den her måde kan man selv styre, hvor meget belastning man får på sin arm og på sin bryst. Og det ser sådan her ud. Har man brug for lidt mere udfordring, så kan man komme lidt længere væk fra væggen. Så får man lidt mere vægt på. De kan også godt laves på den her måde, hvor vi kommer ned på en måtte, lægger vægten på vores knæ. Eller man kan lave den på den almindelige måde. Nu forsøger vi lige at lave 10 styks. Prøv lige at se, hvor mange du kan lave. Ha' en god dag.